første fjerde af afgivet skattelivet på dagen. Det gælder desværre også af vores liv. Det kan ikke lade sig gøre det her, og det ved de godt. I kommer til at være uddannet. Kom med noget advokat. Ah, ja. Totalt bedøvende ligeglad med, hvad tal vi skal have her. Ens behandling til alle. Vi skal behandles ordentligt.